Ciao. Takker de højere magter for, at vi to vi har hinanden. Du er det bedste, jeg ved, og der er ikke noget, jeg hellere vil, end at tilbringe resten af livet sammen med dig. Kan du kende den her ring? Sidste år tog vi to en kærlighedstur. Der faldt du for en vintage Geo Jensen-ring. I samarbejde med Lars Heindorf har jeg fået designet en tro kopi af den ring, som du faldt for dengang. Normalt ville man jo nok spørge sin svigerfar om lov til den her slags. Desværre er han ikke blandt os længere, så jeg har rådført mig med din mor og dine søstre, som bakker mig op og siger, at jeg godt må spørge dig. Og det er med stolthed i sjælen, og med hele min familie og mine venner i ryggen, at jeg spørger om det her. Martin, vil du godt være sød og gifte dig med mig? We'll be right back.